ProConsumer har sat dobbeltdækker, backbone, kamerahåndtaget, model Basic på tilbud, og prisen vil være indtil og med 30. september 890 kr. Inklusiv moms. Og vi har samtidig valgt at sætte noget tilbehør tilsvarende på tilbud ved samkøb. Tværbommen her, som er beregnet til at montere ekstraudstyr i, koster almindeligvis 298 kr. Den tilbydes til og med 30. september til en pris af 200 kr. Og det sker også i samkøb med camcorderhåndtaget. Med tværbommen monteret er der nu mulighed for at montere tre stykke tilbehør. Og det vil typisk dreje sig om en stereomikrofon, en trådløs clipsmikrofon og en shotgun. Tilbuddet på kamerahåndtaget gælder kun denne ene model med bøgetræshåndtag og med 150 mm overskin. Og den fås i to varianter. Du kan få den med den her viste 85 mm, eller tilsvarende hvis man ønsker at montere en Manfrotto 323 quick release kobling, så kan man bestille den med en 100 mm i stedet for. Alle kamerahåndtag er monteret med denne 2 mm gummiplade med mulighed for tilslutning i de to viste huller, og den er med til at forhindre ridser i bunden af dit kamera, samtidig med at den er med til at fastholde kameraet, så ikke det glider rundt. Der er også en Manfrotto M323 quick release kobling på tilbud. Og på samme måde gælder tilbuddet til og med den 30. september. Normalprisen er 298 kr. Inklusive moms. I tilbudsperioden sælges den for 200 kr. Ved samkøb med kamerahåndtaget. Camcorderhåndtaget er her under neden udstyret med en langtgående skinne, hvor i man kan montere ekstra tilbehør. Og det sættes i via den medfølgende TPA-adapter, hvor i der er et kvarttom gevind. For at montere din camcorder i det bagerste hul, medfølger der en Manfrotto fingerskrue med bøjle. Den monteres her bagfra og går op igennem bunden. Tilsvarende det samme med det forreste hul. Her medfølger der blot en undersænket kærveskrue, som går op her i det tilsvarende hul. Når du skal montere din camcorder på kamerahåndtaget, så har du tre forskellige valgmuligheder. Du kan enten montere den direkte ovenpå kamerapladen her, og det gør du igennem den kvarttomskrue, som sidder i bunden af din camcorder. Og som det kan ses, så sidder monteringshullet her forskudt i forhold til midten. Jeg tager monteringspladen, sætter den til det bedste egnede hul, og det er så det her hul. Lige sørger for, at den sidder parallelt med kameraet, sætter skruen i hullet. Du flytter camcorderen over i venstre hånd, og så ser du, hvilken af de tre gevindhuller her, der passer bedst. Og også ligeledes, hvilken af de to huller i camcorderen, der gør, at camcorderen kommer til at sidde så tæt på midten som muligt. Og som det ses her, så er det det bagerste hul, der vil være det mest velegnet. Vi tager den kvarttom Manfrotto-skrue med plastgive, sætter i det bagerste hul, og så retter vi den lige ind. Lige drejer nogle omgange, retter den til og lige slår bøjlen ned. Så er den sådan set monteret. I tilfælde af, at du har valgt at benytte en Manfrotto Quick Release kobling, skal du samtidig være opmærksom på, at du skal bestille camcorderhåndtaget i 100 mm højde. Prisen er den samme, så det gør ikke umiddelbart nogen forskel. Og som du kan se her, er quick release koblingen monteret også med en Manfrotto fingerskrue. Hvis du vælger at bruge Manfrotto M323 løsning, skal du lige være opmærksom på, at den kører også på tilbud i perioden indtil 30. september. Normalprisen er 298 kr. Vi tilbyder den til 200 kr. Ved samkøb med camcorderhåndtaget. Hvis du har behov for flere kameramonteringsplader, så kan de også tilkøbes. Prisen er 65 kr. Inklusiv moms. Hvis du ønsker at montere din camcorder med forskudt kvarttomgevind i forbindelse med en Manfrotto M323, kan det også lade sig gøre. Du skal bare huske at montere kamerapladen her i et af de tre gevindhuller, og vi vælger det midterste og lige spænder den fast. Så fjerner vi lige den
siddende fra den her, og så prøver vi lige at montere selve kameraet oven på pladen her. Og lige husker at slå sikringslåsen til. Som man kan se, så passer højden ganske udmærket, selvom du tilføjer den kameramonteringsplade ind imellem. Hvis du ønsker at montere op til tre ting på din camcorder, så kan du montere denne tværbom, og den kan skydes ind fra begge sider af camcorderhåndtaget. Og som der kan ses, er der valgfrit placering, men de fleste vil ofte vælge at sætte den her for enden. Der vil efter montering af tværbommen være plads til en stereomikrofon, en trådløs EV112 PG3 og en shotgun.